Hej Sofie. Hej. Du har lige forlænget med Randers HK for yderligere 2 sæsoner plus 1. Yes. Hvad ser du mest frem til? Jeg ser rigtig meget frem til at finde ud af, hvordan vores hold ser ud af til næste år. Og så selvfølgelig få indløst de ambitioner, som jeg nu har med klubben og elsker at være her. Det er et fedt sted, og jeg tror, at vi kommer rigtig langt, også de næste 2 år. Jeg er rigtig glad for det samarbejde, vi ligesom vi har fået bygget sammen, så jeg glæder mig til at se alt, der skal ske, og alt det, vi kan opnå. Hvordan tror du, din rolle bliver fremover? Jeg håber og tror på, at min rolle den bliver stor. Det er i hvert fald også det, at jeg får at vide. Samtidig så er jeg rigtig glad for mit samarbejde, som jeg allerede har nu sammen med Johanna Vestberg, og glæder mig til i hvert fald et år mere sammen med hende. Det tror jeg bliver rigtig fedt. Jeg tror, vi kan supplere hinanden rigtig godt. Så jeg tror, jeg får en stor rolle, men også med hjælp fra Vestberg.